Hej og velkommen til Trillegarn, min YouTube-kanal, hvor jeg snakker om strik og garn og strømper i vildskab, som I ved. Lige lidt endnu. Det kommer nok også til at fortsætte lidt hen i fremtiden også med strømper, men for i år har det været strømpens år. Vitterligt i mit strikkeunivers. 52 uger med strømper. Jeg vil vise jer den anden sidste strømpe, og vise jer, hvad jeg skal strikke med den strikke med på den sidste, og fortælle lidt om julen og hvad der lige skal ske herhjemme ved os. Jeg snyder lidt, fordi vi har faktisk den 23. i dag. Men jeg tænker ikke, at i morgen tidlig, at det er acceptabelt, at jeg laver en podcast der, som jeg normalt gør søndag morgen. Laver en podcast der, og så er den ude kl. 10. Stadigvæk ude kl. 10 til jer. Men i dag er det den 23. om lørdag formiddag. Og jeg har lige lidt strikketid. Ugens strømpe er jo den, der hedder Sommerset. Og det var denne skønhed, som jeg snakkede om, at jeg vil strikke i almindelig tykke strømpegarn, og så strikke størrelse 2. Jeg fik også strikket tåen, og fik lavet de første par omgange af foden, og måtte konstatere, at den faktisk stadigvæk blev for stor til mig, så jeg måtte pille op, også fordi jeg ikke var tilfreds med den omgang, der er med vandrette masker. Der havde jeg fået lavet det for løst, så det gav anledning til at pille op og strikke størrelse 1 i stedet for. Og jeg strikker det jo i garn fra Jernberg Sanders Katrine, og hendes strømpegarn er ligesom Lones en lille smule tykkere i kvaliteten. Så strømperne passer helt perfekt. Jeg strikkede det lige 2 omgange længere i forhold til længden af foden. Så det passede med størrelse 1 til mig. Strømperne, det er strikket i dette, der er på en af mine smarte garnholder, så man kan tage den om håndled, og så tager man bare fat, nu skal vi se om jeg kan finde enden, og trækker. Jeg kommer lige tilbage til den her, fordi den vil jeg gerne lige snakke noget mere om. Men det er denne smukke rustrøde farve, hun har farve på. Og jeg har jo et eller andet med rød for tiden. Jeg ved ikke hvorfor. De her røde farver, dem kan jeg bare ikke stå for. Den kommer lige herover, imens vi snakker. Strømpen er kommet til at se således ud. Nu skal jeg se lige, hvordan lyset det arter sig. Jeg har et kæmpe stort vinduesparti her. Så det er lige, hvordan solen den lige flytter sig i forhold til det her. Lige hurtig beskrivelse. Den er strikket fra tåerne med Judy's Magic opslag. Så er der de her vandrette, sådan lidt en lettisk flætning, vandrette masker. Og det var her i næste pind, maskerne simpelthen var mega løs, og det kan man også godt se, de er helt vildt lange. Jeg ved ikke nu, om det gør noget, når det bliver skyllet op, om det den her vandrette omgang, den giver sig lidt. Så kommer der lidt opsætningsmønster her, og ellers så kommer der de her pile. Jeg tager den lige om lidt, så I kan se forsiden. Og så var der en ny hæl fra tåen op, og den er jeg vild med. Fordi når man har lavet kilen,
så skal man ikke lave en flap op, hvor man får en lige ind, men den tager simpelthen ind bare med indtagningerne. Og den synes jeg faktisk sidder rigtig fint på min fod. Så den kunne jeg godt finde på at strikke igen. Så er der en omgang vandrette masker igen, og en 1x1 rib, hvor at den rette er drejeret. I får den lige her også med mønstret, hvordan det ser ud. Der er det her pilemønster. Jeg har lavet dem kort. Man kan jo lave dem lige så lange man vil på et eller andet punkt. Man skal bare slutte med en mønsterrapport. Så nogen vil måske have lavet 2 mønsterrapporter mere. Nogen vil måske have lavet 1. Men der er simpelthen det her fine mønster. Det kunne også være lidt en ule, som det kan være pile. Men simpelthen super smuk mønster. Og det er også en, jeg synes, man sagtens skal lave, som måske ikke som den første strømpe man laver, men som at man gerne vil udfordre sig selv, hvis man lige har strikket 2 par vanillastrømper, og så vil man gerne lige udfordre sig selv. Så det er en super god strømpe. Hold tungen lige i munden med mønsterstrikket, og så gør det der står, og så så kan man ikke komme helt galt i byen. Jeg spildte mega meget te lige før på gulvet. Tabte sokkeblokkeren ned i den. Så der er godt med te hernede ved mig. Næste uge strømpe. Vi tager lige bogen færdig. Skal vi ikke gøre det? De hedder Dear Bjørn. Og har det her også flyttede masker look i sådan en stribe sektion, hvor den hele tiden rykker sig. Dem har jeg glædet mig til at strikke, for jeg synes de er smukke ud fra hvad man kan se på billederne. Det er selvfølgelig ikke mega meget, fordi det andet billede der er, det er sådan et lille billede her. Og hvad jeg kan se, så er det ganske almindelig strømmegarn, og de er strikket fra tåene af og op, som jeg rigtig godt kan lide. Det eneste der er, det er, nu holder jeg den lige lidt langt væk, fordi så kan I ikke, det er, at der ikke er noget mønsterdiagram. Og som nogen af jer ved, så er jeg bedst til, at der er et diagram. Men jeg må se, om jeg ikke, der er jo jul, og jeg har juleferie, så jeg må se, om jeg ikke kan kæmpe mig igennem, uden der er et diagram. Yes. Jeg må bruge mit bogmærke til at holde linjerne adskilt. Og Mikkel han har spildt kaffe på det, så det fik lige testet i forhold til at blive skyllet godt og grundigt, om det holder facon, og det gør det. Det har været fuldstændig pladet vådt. Det har falmet lidt, der hvor kaffen lige ramte. Og et er med bogmærke, det har fået kaffe. Noget andet er, at Trille hun kom til at vælte noget kakao ned over min bog, og de var simpelthen ulykkelige begge to over, at de var kommet til at spille kaffe og kakao ud over mine ting. Det gik, jeg kunne se diagrammet, og de fik noget, og fik tørret af, og fik tørret, så at bogen ikke er gået i stykker. Yes. Det jeg skal strikke sidste uges strømpe i, det er min decemberklub fra Alone Sock Lady, den der hedder Rose Garden Garnklub 2023, og decembers farve hedder Still Water Runs Deep. Yes. Og den ser således ud. Smukke, lilla, blå, og igen, mit kamera er meget, meget dumt. Den er fuldstændig turkis. Så
se her. Hvis vi tager. Ja, farven kommer slet ikke til sin ret her. Man kan godt se, hvis jeg holder den op imod den her helt blå, at det ikke er blå. Men det er simpelthen så smukke lilla og blå turkise farver, min ugestrømpe bliver i, fordi jeg skal jo også have gjort mit årskavalkade af Alonely Sock Lady strømper færdig, for jeg er med i hendes samstrik, hvor man skal strikke 12 par strømper af hendes striber i år, 1 per måned. Så jeg har lige en uge tilbage til at strikke et par Alone strømper. Det kan jeg også sagtens. Der er juleferie. Båndet har jeg ikke fået strikket på i den her uge. Det er faktisk ikke meget strikketid, jeg har haft. Så det er jo lidt synd. Men jeg har været på indkøb / fået noget garn. Så reklame, fordi jeg har fået noget garn af Yarn by Sanders. Noget til et nyt design. Jeg vil designe en trøje til Trille, som bliver sådan en, jeg tror jeg kommer til at have størrelserne 4, 6, 8, 10, 12, tror jeg. Og Trilles bliver strikket i størrelse 12 år. Og der har jeg fået det her. Får jeg lige det, der ikke er vundet op. Den her, det er hendes lace. Den her jakke. Lux Lace. Non-Suvores. Må det være. Og det er 70% alpaka, 20% silke og 10% kashmir, tror jeg det er. Og det er hendes ufarvede. Sammen med hendes Baby Sui Cloud, som er 65% sui og 35% silke. Og de her to sammen, det bliver det her resultat. Jeg slog op i forgårs og begyndte at strikke raglan i dag. Jeg har min raglanmaske på, fordi jeg er aldrig god til at huske, om jeg skal lave højre eller venstre udtagning. Så der har jeg mit raglan sat på. Reklame for egen virksomhed, skal jeg huske at sige også. Dem kan man finde i min webshop, hvor at man får 4 højre og 4 venstre og en markør, hvor der står start på. Den her trøje kommer til at have omgangsstart i nakken, så der kan man ikke bruge raglan-maskerne til eller markørerne til. Så kommer der lige sådan en lille snoning inde i raglanen. Bare sådan 2 masker, der lige bliver flyttet, så det lige giver lidt feminin touch. Der kan man jo så vælge bare at lave 2 retmasker, hvis det er til en dreng. Det skal ikke være så feminint. Og så kommer der, når at bærestykket bliver fuldstændig plain, og så ned på bunden, der kommer der et mønster, som I får at se, når jeg kommer så langt. Jeg har vundet de her 2 op i hånden. Det har jeg fortrudt. Men fred være med det. Det skal nok blive virkelig, virkelig godt. Og det er 2 lacegarner. Den ene den løber 400 meter per 50 gram, og den anden løber 800 meter per 100 gram. Så de løber fuldstændig lige langt. 2 lace. Så man vil også kunne strikke den i en fingering eller 2 tråd mohair på en pind 4. Kommer det til at være 24 masker på pind 4. Noget mere jeg har anskaffet mig og fået og været ude på Gramse, det er de her 2. Det er også hendes, den her Lux Lace i sådan en blå, rosa, hvid lys.
Og der havde jeg slået op i noget andet af hendes garn. Det her Merino Blend, tror jeg den hedder. Som også har de her blå lyserøde. Og jeg synes ikke, den mangler lige lidt, når man strikker den op. Lidt fluff, lidt fylde. Så derfor regner jeg med at pille det her op. Jeg har strikket af den, der skulle have været en vild sweater. Der må jeg finde noget andet garn til den. Den vil jeg rigtig gerne have på et tidspunkt. Men simpelthen de her to sammen. Jeg skal lige tage den herhen. De her to sammen, så det giver lige lidt ekstra. Og så kommer jeg jo op på de her 22-20 masker-agtige. 24 måske. Den her løber 400 meter per 100 gram, og den her løber 800 meter per 100 gram. Så jeg kommer nok op på de der 22 masker. 20-22 masker. Det var det, jeg havde af indkøb, reklame for modtaget af søde Katrine. Vi har et helt vildt godt samarbejde, og ja, vi er blevet enige om, det går nok lige op på et eller andet tidspunkt. Fred være med det. Men nyt design i størrelse junior er på vej i garn fra Jernvej Sanders. Det går nok kun den 23. i dag, og 4. søndag advent er først i morgen, men jeg vil rigtig gerne dele det sidste strømpegarn med jer. Så nu larmer jeg. Det beklager jeg. Det er garn fra Unik Garn, og den hedder Dumbo. Og den er faktisk lidt i stil med det, jeg lige har smidt ned på gulvet. De her lille lyserøde farver. Amen. Og det må jo så være Charlotte fra Horsløstrik, der valgte den, fordi hun havde valgt 2, og Malene fra The Playful Knitter. Begge har podcaster herinde, hvis I ikke følger med dem. Valgte en, og jeg har jo fået en af hver. Så det her, det må være Charlotte, der har været så god til at vælge. Ej, tak Charlotte. Tusind tak. Men Dumbo fra Unik Garn. Unik Garn laver virkelig også noget smukt garn. Hende kan jeg også varmt anbefale, og virkelig lækkert at bruge. Det var cirka det, jeg havde strikket på, og jeg havde planer om, og ja, så skal jeg have vundet garnet op, og så skal det flyttes over på min garnholder, så det er til at lige snuppe med. Det jeg vil lige vil sige, det er, der er jo, jeg har solgt en del af dem, de ligger på webshoppen nu her, men jeg har ikke været 100% tilfreds med de karabinhager, jeg fik købt. De kan fint køre rundt, der er ikke noget der, men jeg er bare blevet usikker på mig selv, om det er godt nok. Vil jeg være tilfreds, hvis jeg købte en med den karabinhage, jeg havde før? Det ved jeg ikke helt, og det er derfor, det har gjort sådan helt ondt, at jeg sådan efterfølgende, efter jeg har sendt en del ud, at jeg har fortrudt mit karabinhagevalg. Så jeg har faktisk her, jeg fik en pakke hjem i går med 3 forskellige andre karabinhager, hvor at den her blandt andet var med i, og den kører 1000 gange bedre.
Så hvis nogen af jer, der ser med her, der købte en af mine garnholder med den anden karabinhage, så vil jeg rigtig gerne lave en ny med en anden karabinhage til jer og sende kvitterfrit. Fordi det skal være i orden, det jeg laver. Og når jeg selv lige pludselig fik en dårlig mavefornemmelse, ja, det skal være i orden. Jeg vil også helst selv købe noget, jeg synes er helt i top. Så hvis du sidder, jeg skriver til dem, der har købt os. Hvis du har købt en, og gerne vil have en rem, der kører noget bedre, end den du har fået, så sender jeg den kvitterfrit med en ny rem. Kun remmen. Garnholderen laver jeg ikke ny af, fordi der er dem, de fejler ikke noget. Men det beklager jeg virkelig. Og de kører rundt dem, jeg har fået ud, men de kører bedre. Jeg har lige bestilt, jeg har lidt hjemme af dem, har jeg købt 10 lige for at teste. Og jeg har bestilt flere. Så det er dem, der bliver i stedet for. Så må jeg bruge de andre til taskerem eller et eller andet, der ikke skal køre rundt. Men som sagt, når at man får dem, så er de skilte i 3 dele. Pinden stikker man ind i hullet, garnet ud over, og så er man klar til at sætte remmen i. Og så er man køreklar. Jeg arbejder stadigvæk på at se, om jeg skal lave en bordholder, man lige kan hægge den i, så man også ved bordet bare kan sidde og køre. Lidt a dem her, der står på bordet. Men jeg skal lige have fundet taktikken, fordi, bare fordi der er mange ting, der spiller ind i mine overvejelser. Men min nye garnholder, fra nu af dem, der bliver sendt ud, de kommer ud med de her karabiner. Og hvis du har købt en, og har den anden karabin her, så skriver jeg til dig, om du vil have en ny rem tilsendt. Så har jeg jo fået juleferie. Vi gik på juleferie i går ud på arbejde. Fredag den 22. Det var en hyggelig dag. Min dag den startede ud på arbejde, og hvorefter jeg kl. 12 kørte ud på teknisk skole, hvor at 2 af mine elever, de havde været op til svendeprøve. Så jeg skulle ud og se deres svendestykker og se dem få overrækt deres svendebevis. Og ja, de her unge drenge, mænd, de er jo så stolte, og der var lækker mad og alt muligt. Hjem lige hurtigt og skifte tøj. Og så blev jeg samlet op, så jeg ikke havde bilen til at stå ude på arbejde. Og så var der ellers pølsevogn og fadelsanlæg og alt hvad tørsten kunne krige, eller ikke krige, alt hvad man havde lyst til i forhold til drikkevand. Så der røg lidt alkohol indenbords i går, og 6:30, hvor Mikkel han hentede mig, der havde jeg fået en lille skid på, og kom hjem og sidde i sofaen
at forsøge at strikke lidt, det hænger ikke så godt sammen, når man har en lille skid på. Så det blev hurtigt lagt til sidestrikketøjet, og så fandt vi dynen, og så lagde jeg ellers og fik en sen eftermiddagslur eller aftenlur på sofaen, og blev enige om, at vi skulle gå tidligt i seng. Så ja, det var ikke meget strik i går, selvom jeg kom tidligt hjem fra juleafslutning. I dag er Mikkel på arbejde, og Trille bliver passet ved min svoger og hans kæreste. Senere skal vi over ønske glædelig jul over ved Mikkels mormor og morfar. Og så skal vi ellers hygge og se julefilm og få fredagspizza. Vi plejer at få fredagspizza. Men i går var jeg jo til juleafslutning, og Trille var ikke hjemme. Så der var ingen fredagspizza. Så der skal vi have lørdagspizza og have lagt julegaverne ind under juletræet fra hinanden. Fordi vi som sagt, jeg ved ikke om jeg fortalte sidst, vi har tradition om, at den 24. om morgenen, der pakker vi hinandens julegaver op, fordi at der tit er stort gaveræs, og vi vil egentlig gerne se hinandens reaktion på de julegaver, vi har fundet, og at Trilles julegave ikke drukner i de andres julegaver. Så der skal vi bare hygge og åbne gaver og få varm kakao og ja, bare julehygge, og så skal vi gøre os klar til at skal hjem til svigermor senere. Så det er juleplanerne, og så er der jo, skal vi hjem til Mikkels far første juledag. Anden juledag har vi fri. Der har vi ingen planer. Den 27. skal vi hjem til mine forældre. Den 28. har vi ingen planer. Andet end Mikkel, han skal på arbejde. Han arbejder i butik, så der er åbent mellem jul og nytår. Den 29. skal han også på arbejde, og Trille skal op til min mor. Og jeg skal hemmeligheder, som I nok hører om næste søndag. Den 30. skal vi ingenting. Og den 31. er det nytårsaften, og så kommer jeg jo igen her på kanalen med mit sidste afsnit af 52 uger med strømper. Og så er der nytårsaften. Der skal vi være herhjemme. Igen i år har vi valgt at bare være hjemme. Os 4 herhjemme. Mig og Mikkel, Trille og vores hund Niels. Bare fordi det var skide hyggeligt sidste år, og vi gik til det der store nytårsræs. Vi køber lidt fyrværkeri af de der småting, Trille hun synes er sjovt nede på jorden på afstand. Og så køber vi noget børnechampagne, og så tror jeg faktisk, at i år vil vi prøve at købe noget af de der ish-produkter, der er alkoholfri. Ikke fordi vi ikke vil drikke mega meget alkohol, det behøves vi ikke, og især ikke når det bare er os. Et glas vin er fint, men faktisk prøve at købe nogle ish-produkter, bare for at prøve dem også. Det er jo ikke tit, der er anledning til at få sådan nogle ting. Så det tror jeg, vi skal prøve, og så tror jeg, vi skal fondue, måske, og hygge os med det, og ligesom sidste år vælge en nytårsfilm. Sidste år tror jeg faktisk, vi så 2 film, og bare hygge og være familie, og ja, bare være sammen. En udvidet fredag aften, tror jeg godt, man kan kalde det. Men det er lidt vores planer her hen over ferien. Jeg skulle aldrig lave den her kop te. Nu sidder jeg hælder det ned over mig selv også. Det kører.
Overhovedet ikke. Nu prøver jeg at stille den her på det lille sidebord, der er på min stol. Og så tror jeg faktisk, at jeg vil sidde, når jeg er færdig med at snakke med jer nu her, og strikke her i min strikkestol. Først tror jeg skal lige ned og have vundet det op. Så jeg kan komme i gang, så jeg ikke kommer alt for meget bagud heller. Fordi jeg har jo kun den her uge til at være sikker på at være færdig med begge to. Et af jer når måske den ene, så jeg kan vise jer det, men jeg skal være færdig med et par i den her uge i forhold til Lones udfordring. Men igen, det er godt, der er ferie, og der er nogle køretider. Og ja, jeg ønsker jer en rigtig, rigtig glædelig jul. Og så ses vi til nytår igen. Jeg håber, I får en masse gode gaver. Og dejlige familiestunder og deler dagen med nogen, I holder af. Ikke nødvendigvis familie, men bare nogen, man holder af. Det er det vigtigste. Rigtig godt. God jul og godt nytår fra mig. Ja. Vi ses til nytår. Sidste episode af 52 uger med Strømmer. Hej hej.